Dare Disrupt, vi startede egentlig for et par år siden nu med en bog, som min medstifter Anders Hvid og Jannik Pedersen skrev, som hedder Forstå Fremtiden. Og synes, at det var så vigtigt et budskab at forstå fremtiden, så de skrev en lille bog om det. Og så fik den her bog ret meget opmærksomhed, og så byggede de et firma omkring den her bog. To ting. Robotter er meget sexet at tale om. Det er sådan sjovt. Folk synes, det er... Altså, vi har set det i alle film, og det er bare mega spændende. Men det andet, som er den virkelighedsfaktor, ikke bare den mediefaktor, er, at der sker utrolig meget i robotter i øjeblikket, og det sker virkelig, virkelig hurtigt. Og robotter er sådan noget, et område, vi har ventet på i næsten over 100 år, på at der skulle ske et eller andet. Og det er først i dag, hvor teknologien er til stede, hvor alle de her, vi kalder det meget kreativ kryds i Dare Disrupt, kalder vi det, altså at du har mange forskellige teknologier, der ligesom næsten skaber den her perfect storm, for at der skal ske hurtig udvikling. Og det er præcis det, der sker med robotter i øjeblikket. Det er et godt spørgsmål. Robotter for mig i dag, for moderne robotter, er noget, der ikke bare kan overtage menneskelig kraft. Og det er noget, vi har kunne gøre et stykke tid, ikke? At vi har kunne erstatte menneskelig kraft med kunstig kraft. I dag er robotter for mig i hvert fald, fordi det har vi jo set sådan nogle industrirobotter i lang tid. Men i dag bliver robotterne smarte, så de har både menneskelig kraft på en kunstig vis og menneskelig intelligens. Det vil blive ved med at gøre mange ting, som vi allerede har set dem gøre. Det vil sige overtage ligesom, opgaver, som kan overtages og som kan automatiseres. Og det gør, at vi går ind i nogle mere og mere kreative opgaver. Altså det har vi jo set før, når vi har kunne lave robotter, der producerer, der bruges i fremstillingsindustrien. Så har vi lige pludselig energi til os til at lave design og forskning, og vi har også energi til os til at lave marketing og sales. Det var sådan nogle dele af værdikæden, man slet ikke kunne gøre før, fordi man fokuserede på arbejde i produktionen. Og det tror jeg, at robotter vil blive ved med. Sådan æde opgaver, som gør, at vi bliver nødt til at finde mere og mere kreative opgaver. Det er en del af det. Det andet er, at vi kommer til at arbejde meget tæt med robotter. Altså det tror jeg meget på, at vi kommer til at være venner med robotter, ligesom vi er venner med vores smartphones. Og det er et spændende skift, som jeg har svært ved at forudse præcis, hvad det gør ved os mennesker. Men det tror jeg, vi kan forestille os. Data, algoritmer, netværk, cloud og eksponentielt udviklende hardware. Det er de her 5 ting, der gør, at robotter udvikler sig så hurtigt lige nu. Altså mængden data, der vokser, der gør robotterne smartere. Algoritmerne, vi kan bruge. Før så skulle vi programmere en robot. Altså jeg skulle sige, du skal gøre det her og programmere det. Det er meget sådan, det er utrolig meget arbejde at programmere alt. Fordi hvordan programmerer du, hvordan en robot skal finde balancen igen, efter den er faldet. Det er sådan svært for os at forklare. Det robotten, der kan gøre nu, det er selvlære. Og det er et kæmpe skift, vi ikke har set før. Og det er takket være, at data vokser eksponentielt. Altså robotter kan nærmest kigge på YouTube og lære os. Og det er noget helt nyt. Det hedder machine learning. Så det var data, det er algoritmer, det er cloud, altså cloud computing. Altså at vi kan bruge stærke servers, for at robotterne kan regne. Altså beregningskraft er jo meget sådan noget, de hænger meget af. Og det er så det, der har med cloud computing at gøre. Og så det sidste eksponentielt udviklende hardware, det er bare, at vi kan gøre det mindre og mindre og mere effektivt. Altså robotter før tid har haft brug for kabler og alle mulige kæmpe batteriudstyr og sådan. Nu begynder vi at kunne gøre dem mindre og mindre og smartere. Så det er de her sådan 5 ting, dance, som gør, at robotterne udvikler sig hurtigt. Disruption, at noget bliver ligesom, at man stopper en eller anden udviklingskurve. Forstyrre, tak. Det hedder forstyrre. Og vi synes, der er et behov for at forstyrre. Altså mange ting, der lige nu kan gå galt. Så det er det, vi mener med disruption. Og vi tror også, at disruption er noget, at hvis vi våger at forstyrre nogle ting, så kan vi skabe mere værdi, end hvad der var før. Uddannelse, i hvert fald min uddannelse, næsten prøve at gøre mig til en robot. Altså jeg skal kunne regne det der ud, og jeg skal kunne arbejde med alle den mængde data, og la.
Må ikke vi får en uddannelse nu, der fokuserer på at gøre os mere mennesker end robotter. Og det synes jeg vil være en forstyrrelse, en disruption, som vi har brug for. Jeg vil sige umiddelbart i arbejdet. Men jeg tror også, at du vil få en robot, der er så meget din bedste ven, så du vil have den over det hele. Altså i hjemmet og i arbejdet. Og at det ikke nødvendigvis er en robot, som kun kan være et sted, men den vil nok følge dig med. Altså jeg mener ikke, at vi kommer til at holde i hånd med robotten, når vi går til og fra arbejde. Men at der er nogen, der ligesom er så meget forstår dine behov, som du har brug for at have både i hjemmet og arbejde. Hvis man kigger på rent teknologisk, hvordan robotter udvikler sig, så lærer de af det, de ser, og den data, de bliver født ind med. Og det er selvfølgelig, hvis vi føder data ind med alle mulige men alle mulige dårlige behaviors, så får robotten også dårlige behaviors. Så det er virkelig op til os at sørge for, at vi sætter rammerne ordentligt. Danmark kan bestemt følge med. Danmark har noget af det bedste robotteknologi i verden. Det eneste, der er dumt ved Danmark, synes jeg, det er, at vi ikke holder fast i den teknologi, vi udvikler. Vi er meget hurtige til at sælge den fra. Universal Robots er for eksempel en meget kendt robotteknologi, som var helt fantastisk, som Danmark solgte fra hurtigt. Og Danmark sagde, at det var en fantastisk ting, og vi fik den solgt til en høj pris, men det er faktisk ikke noget overhovedet i forhold til, hvad den her robotteknologi kunne blive værd, og så nu også efterfølgende er blevet værd.